Jeg kan ikke være det. Men jeg må heller ikke købe V-boks her for den nylig. Men Nora, er du med på, hvis vi får Boogie Lounge, så gifter vi noget til hinanden? Hvad? Hvad? Hvorfor må du gerne få det nu? Kan du ikke bare spørge, om han vil købe dem nu? Ja. Motto. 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 Men nu vil du gerne prøve at kigge, om kan du godt prøve at spørge? Eller jeg mener, kan du godt prøve at se en YouTube-video med, hvordan man får Boogie Lounge i chapter 2, sæson, du ved. Hvorfor? Og hvad er det for en? Hvem skal jeg, må jeg tage det her på?
Hvad med det her? Ja, ja. Og det der skal jeg ikke have på. Hey, kunne du vise det der, mega fede skin, som du sagde, du havde? Det der, vi talte om. Kan du huske det? Det er det der, du talte om. Hallo? Okay, Nora, join mig. Jamen, kan du bare join? Har du ikke mange af dine venner, der spiller lige nu? Okay, jeg har kun 73, men jeg har lige med 500 venner. Ja. Hvad hedder du? Nej, det er ikke det. Okay, jeg kommer lige lidt. Okay, vi spiller du. Nej, heller ikke det. Men skal vi til disken på? Nej, det er lige meget. Jeg kommer om lidt, okay? Sky. Jeg kigger lige. Okay. Men Nora, jeg kommer dem lidt, okay? Okay, så sætter du den på donfide. Sætter du den på? Ej, lol. Ja. Ja, Nora, kan du godt sætte den på donfide? Donfide? Ja. Okay, Nora, jeg kom lidt. Synes du godt, det er et lidt fedt skin? Jamen, jeg kom til at købe det, du har ikke engang mening, og det koster 1.500. Kom lige med, okay? Ses.
trocken war die nur. Ja, komm mit mir, okay? Ich glieh nur hinten mir nach nicht mehr. Det her, det er faktisk godt, han stands. Og han stands. Den der dans, du lige danser der, det er også han stands. Ej, nu er det bare. Nu har jeg prøvet at tænke på, hvis vi lige kunne få et easy win. Nora, et spørgsmål. Har du fået flest wins? Hvem har du fået flest wins med? Jeg har fået flest wins med Javad. I mit første game, så vandt jeg. Er det ikke ham, der har vi spillet med? Undskyld, Brunner Liebe. Hvor lander vi? Jeg har gjort dig til parlito, har jeg ikke? Er du parlito? Hvor lander vi? Skal vi ikke lande ved Miausus? Okay, jeg har den der gennemsigtige vindeklatter på. Ja, det tror jeg. Hej lol. Jeg bakker det. En død. Jeg kom i level 129. Har du nogen, jeg kommer med lidt? Jeg har ikke nogen guns, nemlig. Nej. Jeg dræbte en jo. Var det ikke ham der brugte en SMG? Ja, så er det mig. Jeg har lige fået en SMG. Men jeg går lige over og får nogle flere guns herovre i det her hus, okay? Du siger, hvis jeg skal komme. Jeg kan godt lide, at jeg vender lige hovedet frem, og så skal jeg lige vende hovedet tilbage. Ja. Jeg havde godt... Åh, nice. Du dræbte Emil! Nå, okay.
Nå, jeg så ham ikke der. Jeg tror godt igen. Har du spist? Jeg er i gang. Wokmad, det smager mega godt. Nora, når jeg kommer hjem til dig, skal jeg så sove hjemme ved dig. Altså næste gang du kommer ud til mig, vil du også gerne sove? Selvfølgelig din far. Det kan jeg bedst lide. Jo, kan du ikke huske dengang? Jeg så inde i soveværelset. Så sad vi og så The Walkie. Ja. Okay, lad os lande ved båden. Skal vi lande ved båden? Okay. Det ved jeg ikke. Jeg har hoppet mega tydeligt. Men Noah? Verdens bedste lamaspotter. Så der er godt nok gave hen ved mig her, Noah. Jeg fik et big shoot og et medkit. Og så fik jeg... Noah, jeg har launchpad. Ej, Noah, det er alt for skidt. Jeg fandt lige en legendary chest. En epic chest. Nu, jeg har launchpad, og der er også en helikopter herop. Oh, nice, nu. Ej, nu er get ready lige bare i den der chest. Ej, det... Jeg kan lidt godt lide det, og så på en måde slet ikke. Har du ikke også selv det skin? Hvad er det med dem? Ej, lol! Noah! Noah, jeg kan høre! Jeg kan høre en legendary chest mere! Jeg kan høre en legendary chest mere. Og nu jeg har tre big shoots. Yeah,
Jeg har fundet 4. Åh, der var den gyldne chest. Åh, jeg fandt par bly. Der er 6 minis. Skal jeg tage dem med ned? Kan du begynde at komme herover? Hallo, en gang der troede jeg, at... jeg skulle jo have... Vil du gerne have de der minis, og så har jeg også big old det der. Det har jeg allerede. Ja, jeg har. Du kan spise skrue helt ned, ikke? Ja, det skal nok. Okay, Nora, så tager altså helikopteren. Og så flyver vi herop igen, og så flyver vi ind i zonen til sidst. Ja. Ej, lol. Kom. Ej, det er lige meget. Lad os bare... Okay. Nora, vi lander. Fordi at du skulle ind og have alle de der gaver, der var derinde. Tag hovedgangen herover. Så gå ind i den her. Der er en paraply. Vil du også gerne holde på 2 medkits? Og så er der noget gave hernede. Der er nemlig en blå AK. Og der. Skynd dig, Nora. Kom, lad os skynde os. Ja, vi skal bare ind i zonen. Okay, Nora, vil du holde på 2 big shoots? Ja. Jamen, det er den. Men Nora, vil du ikke holde på 2 big shoots, i stedet for minibrunde? Jeg har 6 mini. Flyv! Vil du gerne have den gyldne chest der nu? Hvad? Okay. Nej, Brunnen, vi skal ind i zonen. Den er altså langt væk. Prøv at se, om du kan skyde efter nogen. Ej, nu må jeg prøve at se, hvor vi kom fra. Det der
op på bjerget der, på grund af, der er der sikkert ikke særlig mange. Og jeg har launch. Ja. Men har du egentlig Deadpool i hvid? Det har jeg også. Den var nem og klar. Ja. What the boss? Du må gerne få det. Du må gerne få det, så får jeg den legendary chest tower. Jeg har set 3 legendary. Skal vi se, om der er, hvad? Åh, der er en lilla shotgun. Okay, Nora, nu har jeg jo 3 lilla i gunnen, så jeg vil være sød, så må du få... ikke den. Du må få den her. Den er altså også sindssyg. Hvad er det der? Okay, ja, så tager de nære. Hey, vil du have en blå pump? Hallo, Nora? Hallo, Nora, synes du ikke, vi er sindssygt loot? Men Nora... Hallo, Nora, jeg har set 3 legendary chests i dag. Er det ikke sindssygt? Der er blå tag her, hvis det er. Og den fandt jeg bare en. På tænk på, hvad tror jeg finder? Okay, en grøn SMG. Jeg har 3 medkits og 6 minis. Jeg har allerede mega mange meds. Okay, Nora, jeg tager... skal vi ikke til launch? Så tager du dit. Okay. Der er ikke engang, der er ikke engang nogen, der har taget det andet drop. Nej. Skal vi ikke gå efter det, der er ved siden af os nærmest? Må jeg gerne få det den her gang? Ja, hvis det er en legendary shotgun, så må du få den. Jamen, de har meget mindre liv. Ja. Hey. Ej, hvad? Okay. Hey, Nora. Vil du gerne have min heavy sniper? Må jeg så gerne få min AR tilbage? Her, må jeg gerne få den? Og så må du få mine. Så må du. Og så tager jeg healing gun i stedet for 3 medkits. Ja, den blå er. Hey! Nej, det vil jeg ikke. Nora, du er tæt på. Jeg har sat launch. Du er lidt... nej, lad os lige tage vores launch pad en gang til. Hvad? Noah?
min channel? Ja, hvor han er? Jeg har kun fundet et. Hvor er de andre? Okay, jeg tager lige lån. Hvor er du? Ja. De kan se os nu her. Det gør jeg også. Ej, hvis det er, I går. Jeg tager lige der XP her. Det kan være, der er nogen. Det kan være, der er nogen. Nå ja. Det er smart. Nu er jeg startet med at have et eller andet med 600. Ja, gør det, gør det, gør det. Har du gjort det? Pas på, jeg tror, der er nogen. Er der ikke nogen? Pas på nu. Åh, der er big. Der er big, hvis vi bliver low. Du kan da gå her, der er ikke ret længe, du skal slukke ven. Nå, nå. Må vi få et vær nu? Ja. Nej, jeg skal ikke nu nu. Hvad får jeg? Åh, jeg fandt guldskar. Du må få den der tilbage. Vi har godt nok godt loot, hva? Okay, nu er vi her i zonen. Okay, lad os lige bygge ekstra. Yeah. Jeg har et. Okay, lad os tage et hjørne der. Lad os gemme os. Så hvis der kommer nogen. Nej, lad være med det. Vi skal bare have vores shotgun frem. Jeg har min shotgun frem. Nu er jeg håber, vi nu er der kun 6 tilbage. Hvis vi vinder i går. Okay, ja. Det gør jeg godt nok, men jeg gider ikke. Okay, nu er. Jeg har guldskar og en lilla shotgun, og så har jeg 6 minis og en healing gun. En healing gun, det er til stormen. Ej, jeg havde 3 medkits nu. Hvorfor tog du ikke til de 3 medkits, jeg havde? Jo. Nogle af din stemme, den lægger mega meget.
Puh. Der er to, der lige blev nok, tror jeg. Ja. Ja, Nora. 5 tilbage. Nej. 4 tilbage. Hvis vi vinder, Nora. Ja. Nora, hvis vi vinder. Nej, men han er ramt. Okay, der er en tør. Han healer. Nice. Jeg har stået her og drikket minis hele tiden. Han kunne have dræbt mig. Ramt tæt. Hæt med skar. Han er ramt vid. Væk. Jeg ved det. Det er nok. Det ved jeg. Ram 52. Okay, jeg er død. Okay, nu er det også imod ham. Ja. Der er 3 tilbage. Nu er vi skal vinde. Ja! Nu er jeg lavet en YouTube-video.